Den der. Den skal jeg have derop. Så. Hallo. Det der. Hold op med at stå på stolen og kom derop og hænge. Og så har jeg TV i min i min soveværelse. I mit soveværelse. Up, up. Jeg skal faktisk ud og kigge på sengen senere i dag. Og den kommer til at koste mig alt i alt. Jeg har jo kun lige købt en ny madras, og så fandt jeg ud, at man kan få min seng. Min drømmeseng her i byen også, og ikke kun i Hamburg, og så fuck that shit, så må jeg jo købe en ny seng. Jeg er ude og gå tur med min hund. I'm just saying. Det kan godt være, jeg ser ned og nogen sådan her, men husk lige. Så er den ikke, vi skal gå. Sådan der. I'm naked as fuck under this shit. Nå. Jeg må hellere komme i bad, så jeg kan få sat det lort op. Når man har været på toilettet, og man laver noget så dumt derude, at man ikke lige helt får tænkt sig om, ikke? Jeg sidder med 200 kroner og en kvittering i den ene hånd, og skal have toiletpapir i den anden hånd. Og tager så toiletpapir i den anden hånd, og er lige ved at så tørre fjerpen med en 200 kroner tid i den tid. Og den har du så lige givet mig. Jeg var kun lige ved det. Jeg nåede at stoppe. Okay. Jeg nåede at stoppe. Wow, det hedder mig med en luksus, viser sig vel noget, mand. Uff. Gud, hvor vil jeg ønske, den gad at holde op med det pisse der. Så har det ryddet lidt op. Men der er faktisk rigtig, rigtig rodet endnu, fordi nu har jeg fået alle mine sidste ting tilbage. Så nu skal alt på plads. Klokken er omkring 2 om natten, jeg magter ikke mere. Jeg elsker orden. Masser af flyttekasse på herude. Herude. Skal som vaskes. Det er jo fucking hvorfor der er så meget væske. Men. Hop, hop. Og den har rodet over alle. Jeg magter slet ikke min lille hoved. Den er meget kugt, den der. Sådan, den der vil jeg have malet sort. Ej, hvor er der bare rummet over det hele lige nu. Flyttekasser. Jet TV. Derinde kan vi ikke se den næste. Jeg tror lige, jeg går rundt igen i morgen. Lige dagslys. Alle, der kender mig rigtigt, de ved også godt. Der er altid store spejl nede af mine ting. Hey, jeg er så klam. Ja, jeg har en gryde kun til det. Så opvask, det hedder jeg, men sådan er det jo, når man flytter. Der er jo ting, der skal vaskes op. Nu er jeg gået i seng. Er det også kaldt? Jeg er bare træt. Der. Morgen her hænger jeg det der op, så jeg kan få ryddet op herinde. Jeg magter ikke. Fuck, jeg glemte min iPhone. Nå. Ja, det var så. Hey. Der skulle da være med at facetrack mit skelethoved. Ja, det var smart. Reset. Tak. Nå, i går... Heldigvis havde jeg lige forladt gassen. Jeg kan så simpelthen ikke huske, om jeg havde fortalt det her. Nemlig. Men i går, der havde jeg lige forladt min gæst, og lige drejet et par hjørner væk fra hotellet. Det var ikke et hjørne væk fra hotellet. Så er der bare en, der råber, hey Scully! Og vinker til mig, og jeg vinker selvfølgelig tilbage igen og siger pænt hej. I dag, da jeg er på vej ud af flyttebilen, og det er så sindssygt, det er så
4 knatter, der har genkendt mig på vej ud af en flyttebil. De ruller vinduerne ned, og så begynder de bare at råbe alverdens ting, og jeg taber nøgler, og jeg kan slet ikke overskue det der, fordi jeg var bare sådan, nej, ham der sidder inde i den bil, han kender mig altså sådan. Det var bare lidt pinligt. Jeg er vant til, nogle af mine veninder har set det, men jeg har sgu aldrig prøvet en af mine kammerater, og så lige en bil med 4 unge drenge, der bare, prøver jeg at høre ikke engang, hvad de sagde, fordi jeg blev så flov over hele situationen. Og så derefter inde på Nørreport, efter jeg havde været en gæst. På vej hjem er der hele 2 gange. Hey, skolly. Nå. Så vejarbejde lige her omkring, hvor jeg bor. Så jeg skal så et busstopsted længere, og så skal jeg vente. Og det er så den de busserne, de rammer lige hinanden der, så den der, man skal med, den når lige at køre, og man kan ikke, man kan ikke nå det. Kraftedme randme. Og rand mig alle mulige steder. Vi prøver forfra. Altså, da jeg så skal over til den her bus, og jeg står sådan, jeg står faktisk oppe på hjørnet, og jeg ikke går helt hen til busstoppestedet, fordi jeg står sådan lidt funderet, at jeg ikke skal prøve at fange en taxa. Og så er lige pludselig en, der hakker bremsen, og begynder at bakke, og jeg tænker bare, det så jeg også sidste år, det der. Der var jeg lige kommet op af metro sidste sommer, og jeg har alligevel meget tøj på, så man har ikke kunnet se tatoveringer og sådan noget. Der er også bare en, der hakker bremsen lige ude foran Frederiksberg Metro. Og så, hey, er du ikke Amanda? Så kræfter den samme gut igen. Hvad er chancen for det? Så han gav mig sgu et lift hjemme. Så han kørte bare næsten hele vejen hjem. Det vil godt lide. Min eneste grund til at turde sætte mig ind i bilen, det var, at jeg havde vitterligt